Så. Okay, det bliver jeg. velkommen til min første sådan rigtige vlog. Det prøver vi bare. Svømning er bare har altid været min sådan, hvad skal man sige, min svage side, og det er også godt, at der er noget, man sådan rigtig kan få lov til at arbejde med. Jeg har ikke gået til svømning, sådan, da jeg var barn, eller i min ungdomsår, eller måske har jeg gået til det lige stik tid, da jeg var helt lille faktisk, hvor jeg svømmede med min gode veninde. Men, så svømning har altid været sådan lidt min, og er stadigvæk min lidt akillescene for, hvordan min udvikling sådan egentlig er. Når man sådan ser tilbage på, da jeg startede med at dykke tri, så har jeg selvfølgelig udviklet min svømning meget. Måske ikke lige så meget, som jeg gerne ville have, den skulle udvikles, men det må man jo, det må jeg jo tage med, at det er noget, der tager lidt længere tid for mig at helt at forstå. Jeg tror egentlig sådan, det der med sådan at skulle være i et andet element, og skulle lære at føle og mærke vandet, hvor er du henne i forhold til vandet, og mærke, at du skal trykke på det, og mærke, at du skal accelerere med din arm bagud, og høj albu, og husk at have den rigtige vinkel, og der er helt mange ting, man skal huske, og når jeg sådan står foran spejlet herhjemme, så kan jeg egentlig godt sådan finde et flow, hvis man kan sige det sådan. Altså når jeg kommer i vandet, så kan det sådan eskalere hele mit hoved, og blive noget værre, noget ligesom at starte sådan en håndmixer, og så sådan føles det i mine arme, når jeg ligger og svømmer. Og det har virkelig frustreret mig. Ja, det ville frustrere mig længe. Og så tror jeg egentlig sådan, jeg har kommet til ret hurtigt sådan at tale mig selv lidt ned i vandet, fordi man bare helt sådan, altså er så langt bagud i det der vand. Så jeg har snakket en del med Marianne om, og også nogle andre af de trænere, som der er her, her i Aarhus, om hvad jeg egentlig sådan kan gøre ved det, fordi det, altså, det er jo okay ikke at være den bedste til det hele. Det er rart, der er noget at arbejde med, men det er svært at være sat så langt bagud, og ikke ligesom at kunne være lidt med, hvor det egentlig er lidt sjovt. Så vi har sådan prøvet at tænke, hvad vi ligesom kan lave om med strategier, for at jeg også synes, at det er fedt at komme i vandet. Men det er sådan, at det er okay at komme til svømning, og det er okay at svømme opvarmning, og så sige, det er noget værre om mig i dag, jeg hopper op. Så vi har sådan prøvet ligesom at arbejde med at tage til svømning, og så svømme efter lyst. Jeg synes i hvert fald, at det kan være rigtig rart i mit hoved, at jeg sådan kommer til at svømme nu og kan vælge. Så det er rigtig vigtigt for mig, tror jeg, at komme i vandet og mærke efter undervejs i opvarmningen, hvordan jeg sådan føler mig friskhedsmæssigt, og om jeg kan holde min teknik nogenlunde sådan, altså kan fokusere på min teknik nogenlunde, eller om jeg sådan føler, at det her piskeris, der bare spænder afsted i vandet. Så det vi egentlig arbejder lidt med nu, det er som sagt at svømme efter lyst. Det hjælper selvfølgelig ikke så meget på ens teknik at svømme efter lyst, eller det kan det måske også gøre, men jeg har selvfølgelig også nogle fokuspunkter. Og noget, som vi arbejder rigtig meget med lige i den her periode, det er egentlig at få en god høj albu, som rigtig mange måske arbejder med. For jeg har haft tendens til ligesom at tabe den, når jeg har skulle trække i vandet, så det blev sådan lidt sådan en T-Rex-arm,
der har skulle trække vandet i stedet for sådan at få en høj albu på. Og det tror jeg et sted har, altså, det betyder i hvert fald rigtig meget, for jeg kan mærke, at jeg sådan føler vandet lidt bedre, og ikke bare vil slæbe det afsted. Så arbejder vi også en del med min, sådan med min core, for at lære at, at have et større opspænd. Jeg har lidt tendens til at slappe for meget af min lænd, hvilket gør, at den svejer, hvilket så gør, at jeg laver nogle ret store udsving med min hofte, som så gør, at jeg laver et utroligt sådan bredt benspark. Altså det bliver ikke sådan nogle små, fine kicks, det bliver mere sådan noget for at holde balancen. Så vi prøver egentlig at starte helt ind fra kernen af nu, og lære at spænde op i maven, og holde det her spænd, mens jeg svømmer. Men jeg tror i hvert fald, at de her små fokuspunkter, det kan være med til at justere lidt mere på min svømning. Hvor vi skal svømme test her igen om ikke så lang tid. Og jeg er lige spændt på, sådan om det har hjulpet at fokusere så meget på kropsspænding og høj albue, og dermed ligesom at mærke vandet frem for bare at trække i det. Om det ligesom kan give et andet form for god feedback, når jeg så skal vi have test igen, fordi i den her periode har jeg nemlig også undgået at få tider, når jeg slår ind. Og det har vi igen gjort, for det har været så hårdt for mig i mit hoved, at få at vide, at man løber svømmet et eller andet, som jeg måske ikke lige forventede. Så det har egentlig været rigtig rart, og selvfølgelig skal jeg også lære at svømme med de her tider igen. Men jeg håber virkelig, at det kan hjælpe lidt på det hele, sådan at blive lidt mere balanceret i vandet, og lidt mere kontrolleret i vandet, og sådan have en idé om, hvor mine arme og ben egentlig er henne, så jeg ikke bare bare pisker rundt.